Nej. Jeg gider ikke mere. Det er ikke det der. Det er så noget derude, ikke? Det er noget der. Jeg ser mere mand. Ja. Jeg udlærer sin mand. Du er den her kvar herinde. Det er så de konsistenter. Det får være konsistenter. Konsistenter. Så det er konsekvenser. Konsistenser. Konsistenser. Jeg kan oversætte ham. Jeg har en oversætter. Hvad siger du? Der er ikke noget salt i her. Der er ikke noget salt i. Jo, men det er meget... Der er næsten større. Der er ikke noget sovs i. Der er ikke noget... Du siger, der er ikke noget salt i. Det er ikke noget. Det er noget. Der er så større. Han siger, du skal smide mod. Ja. Der er du også, der spørger det. Så ser du ikke det her. Bare fordi du har boller i hovedet, skal du ikke grine og tegne der. Hvad hedder du? Det er Peter. Han er Peter. Hvor kommer du fra? Det er det, der er så hentaget. Du kommer fra Hanstholm. Hvad? I Nordjylland. Det er det. Det er der. Det er Du ved ikke, hvad jeg hører det. Det er næsten det steder for situationen. Jeg kan synes. Hvad? Det er situationen. Hvad? Det er sådan. Noget med... Det er fordi, jeg sagde det. Han siger testosteronen. Hvor bor vi henne nu? Det er der. Der er det, jeg skal stå med mere. Det er sådan. Han siger, du skal stå. Han siger, du ikke kan forstå, drenge mere. Har problem i hovedet. Har problem i hovedet. Det tror jeg. Min mor siger, at der er jo dine. Min mor siger, at han falder på. Ja. Hans mor falder. Du den er større i hånden. Så. Har du også problem i munden? Ja. Det er der. Det er ikke mere. Det er der værd det der, for satan. Har du synes, det var sjovt her i København? Det er fordi, det er en fastsen. Hvad? Du kan da Fastsen. Jeg synes, det er sjovt i København. Men det er fordi, der er noget der. Der er 80 net mere. Vand, de ser. Det gider ikke mere. Der er. Hvad er det? Synes det er sjovt i København? Det ved jeg ikke. Hvad? Det er jo det der. Har du ikke problem i hovedet? Men det er ligesom ikke bedst. Hvad fanden er det? Jeg siger ordentligt. Jeg sagde nok, den forstår det også. Hvad kan jeg gerne masturbere? Jeg sagde, ja, forstår. Hvad er det der dernede? Du gerne masturbere? Hvad er det der dernede? Hvad for noget? Det der dernede, der er vort. Det ved jeg ikke, fordi at sådan noget her, Ja. det er stille, der regner. Ja. Og så regner det bare næsten. Det er ligesom valgsat. Få ud. Er det Gud? Det er ud. Det er ud. Nej, lyder det Istegade. Det er Gud. Ja, ud. Nej, lyder de over på Instagram. Jeg skal ud. Ja, Gud, ikke slude. Lyder. Jeg sagde også ud. Nej, ikke ud. Ja, han er ude. Ja, ude. Han er Gud. Jeg sagde ud. Ja, han er ude. Jeg sagde ud. Ja, han er ude derovre. Han er Gud. Hvad er det der kører dernede? Det er de. Tis, nej, det er tyr. Det er ikke tis. Er det de? Nej, det er biler. Det er de. Hvad? Hvad er det sådan? Det er ikke fast, der er det. Har du set det så? Hvad er det, der sejler på vandet? Det er det. Hvad er det for ting, der sejler på vandet? Det er en mennesker. Nej, jeg sejler ikke mennesker på vandet. Det er mennesker. Hvad? Det er mennesker. Er det mennesker? Det er mennesker. Er det mennesker? Det er ham der. Jeg siger mig pizza. Han tager min pizza. Han er nede, han tager min pizza. Han tager din mis. Der er faktisk mange, der gør så, ja. Alle siger, ja. Det er ikke noget, til med samer her. Men sag, stemmen, sagen her, det er ikke.
Ja. Men det hedder mennesker. Jeg er mennesker. Hvad er det der høje derovre? Det er hus. Hvad? Det høje derovre. Ja, det er hus. Nej, det er du, Mathias. Det er bygningen. Det er ikke hus. Det er bygning. Ja, en bygning. Bygning. Ja. Ja, det er Ved du, hvad jeg hedder? Hus. Hvad? Ja. Nej, jeg hedder Lok. Ja. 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 Er det spændende? Ja. Kan du sige Nikolaj? Det er mig. Kan du sige Christian? Christian. Christian. Kan du sige Mark? Er det Nej. spændende? Mark. Kan du sige Kasper? Hester. Kasper. Hester. Nej, Kasper. Hester. Kasper. Hester. Det er færdigt. Vi ser selv ikke. Vi må tage den ud. Jeg synes det. Udlæser. Så send den ud. Vi ser ikke der. Gå derud. Okay. Så under den der for sig selv. Nej, du går op der, ja. Men det er simpelthen ikke derfra. Så går vi ud.